Crime Riders, og i dag tager jeg til Jysk Seminarium i Aarhus for at lave Crime Riding. En skraldespand. Det er ret skrald. For en Crime Rider. På en skole, hvor man ikke løber på gangen. For en Crime Rider, det er fuldstændig lige meget. Når der er eksamen, så skal man være stille, men for en Crime Rider, det er fuldstændig lige meget. Når man er i svømmehallen, så må man ikke løbe. Men for en Crime Rider er det fuldstændig lige meget. For en Crime Rider, du må ikke bade i en svømmehal med tøj på. Men for en Crime Rider er det tydeligvis lige meget. Det var all the crime for today. Vi vil videre til gymnasiet herovre og lave crime riding. Kom gutter.